spillet i sin fodboldkarriere. Så vigtig en kamp. Jeg ser det her. Olivia Holt, der faktisk går ind og prikker til bolden. Og så spiller Holmberg med svenskerne ud, at hun altså var blevet klar efter en mindre skade. Lang bold frem mod Vangsgaard, bliver forlænget her af en svensker. Den bliver lidt spids. Stadigvæk Vangsgaard kan ikke få lagt den ind til Cecilie Flø. Ja, der kan man godt se, hvor hurtigt man kan komme frem til nogle muligheder. Olivia Holt samler op. Stadigvæk Holt kan godt afslutte derfra. Olivia Holt stadigvæk. Afslutning! Stor redning fra Jennifer Falk. Det er derfor, hun er med, Olivia Holt. Jeg sidder faktisk og smiler her ved at se på Olivia Holt. Altså, det er det her, jeg glæder mig til, når jeg ser i første kamp i Finland i playoffen. Stod han... Der vandt han altså, at Frej Thiesgaard skulle stå og få debut i så vigtig en kamp. Altså den her, også fra Bredgaard som sekser, det tror jeg altså nærmest i sin fodboldkarriere. Så vigtig en kamp. Jeg ser det her. Olivia Holt, der faktisk går ind og prikker til bolden. Og så spiller Holmberg med afslutningen. Godt lavet det her Flø. Kommer bagerst i feltet den her gang. Bøje op. Aflevering fra Sigurdsjæ Olme. Plads herover til Sandberg, der har været meget offensiv indtil videre. Indlæg i feltet og afslutningen. Lige fik nævnt sidder på bænken dernede. Skiftede jo i vinter. Har ikke fået meget spilletid siden de sidste landskampe. Vangsgaard. Stadigvæk Vangsgaard slipper fri. Vangsgaard afslutning. Og det er også en fin redning. Stadigvæk Svava indlægget her. Og det er ikke langt fra. Det fremragende er holdt det her. Nu skal bare fortsætte. Vangsgaard. Flø er inde på midten. Flø der! 1-0 til Danmark! Sat i scene af de tre offensive S'er. Holt! Prøv at se den her. Hun starter den selv her. Og så er hun væk fra to svenskere. En halser efter. Det er en tredje svensker, der er væk. Så spiller hun den på det helt rigtige tidspunkt til Vangsgaard. Og så må jeg bare rose Vangsgaard endnu en gang. Og jeg var også Karnerødt. Gode detaljer for Karnerødt. Stadigvæk. Hun tager sagen i egen hånd. Eller fod var det jo nærmest. Ja, det er bedre. NFL-agtigt kick-off. Offside her på Rolfø, men ikke offside på Holmberg, som er hende, der får fat i bolden. Holmberg indlægget. Ui! Ballisager, den havde du overhovedet ikke styr på. Din højre fod, Holmberg. Godt forsvaret Svave i første omgang. For der. Holmberg med masser af plads til indlægget. Og her Schrøder og redning i første omgang, og ikke i anden. Der kommer udligningen fra svenskerne. Situationen. Jeg tror, det er Schrøder, der lige får skubbet lidt til Fave der, så hun lige kan komme op. Og det er overlæggeren, der tager den, og så få lidt ro på det her opgør. Behold bolden i egen rækker. Det kan godt nok være meget af svenskerne, der har bolden. Flø. Thøgersen. Flø igen. Stadig Flø. Afslutning, redning her. Det er Vangsgaard, det her. Ja, ikke noget frispark selvfølgelig. Og danskerne i overtale, hvis de skynder sig. Kyl. Stadigvæk Kyl. Hun skal spille Holt. Det skal hun. Eller det her var. Hun kan lige nå et hjørnespark inden. Olivia Holt. Masser af plads til Holt her. Bare skyd. Olivia Holt. En stor mulighed. Indskifterens rolle. Det er næsten 4 år siden det sidste skete på landsholdet. Mulighed måske for Karoline Møller. Ja, det er Flø. Flø er det, undskyld. Så Harder og 2-1! Flø. Pernille Harder ind. Ja, det er i anden halvleg. Prøv at se her. Ja, det er stærkt lavet. Holder fast i hende, og så har hun altså det her overblik, Cecilie Flø. Altså, det er ikke mange spillere, der har det. Hun ved, hvor Pernille Harder er. Og det ved hun selvfølgelig godt, når hun også... Det er fint arbejde af fra par. Det er også fint arbejde, det her. Svenskerne! Kafaji med super driblinger hos Flø, men det er godt kæmpet. Bold op mod Blackstenius. Stadigvæk Blackstenius ind i feltet her. Og Bøje bruger al sin rutine for at få dækket. Hjørnespark nummer 11 til svenskerne, som vi så. Der er kæmpe frispark. Kæmpe frispark på Tony Gustafsson. Gør nu for danskerne, som står lavt. Ilestedt. Monika Yusubar på højre kanten, som de overfylder med 2 spillere. Yusubar. Sandberg. Olme. Ilestedt. Hvem tager afslutningen? Det gør Ilestedt, og det bliver et nyt hjørnespark. Her situationen fra før. Prøv at se, hvor Rolfø kommer op, får hættet, og så den der redning i Serbien. Det er det, der kæmpes for i øjeblikket. Harder lige ved at lykkes i første omgang. Her finder hun så Karoline Møller. Godt sat op af Harder. Og Møller med afslutningen. Ja, hvorfor ikke bare?